Nu er jeg kommet op på hende. Jeg har jo gået med hende i snor hele vejen herop til. Og det får hun skal lære at være ved mig. Og for at være, fordi hun gør et godt stykke arbejde og sammen med mig, så får hun sin frihed lige om lidt. Og i den her gåtur herop til engen, så har jeg egentlig også, kan man sige, punkteret hende lidt. Nu er hun lidt træt, fordi hun har været meget ude i dag. Men jeg har taget noget af, hvad skal man sige, den her begejstring at komme ud. Så når jeg kommer op på engen, så vil hun være mere rolig, og jeg vil have mere kontrol over hende, fordi at hun er lidt mere punkteret, kan man egentlig sige. Så nu slipper hende løs, og jeg forventer faktisk ikke, at hun fiser rundt og løber rundt. Nu er hun også vant til engen, men det her er bare for at give jer et billede, at i stedet for, at vi bare slipper hunden løs og siger, at nu går vi bare, og så kører det bare derudad, så har jeg egentlig lavet noget struktur på min træning, at hun skal være ved mig og gå ved mig, og fordi hun har været så sød og så lækker, så får hun lov til at få sin frihed herude og nyde det og gå sammen med mig. Og så en gang imellem, så vil jeg kalde hende ind, og så vil hun få en godbid for det, og så siger jeg til hende, du skal da ud og lege igen, fordi meningen er jo, at hun ikke skal tro, at når man kalder dem ind, så er friheden slut. Fordi så er der nogle unge hunde, der kan finde på at sige, ah, jeg skal ikke hjem nu. Så hun ved aldrig, hvornår at vi skal hjem. Så nu slipper jeg hende. Sådan der. Ja. Så er hun med. Så er du fri. Ja, fri. Sådan der. Nu går hun garanteret lige ved mig, fordi at, det var da meget hyggeligt. Men jeg går bare derudad. Jeg synes, det er godt, at hun holder øje med mig. Men en anden dag, jeg går herned, så er jeg måske ikke godbiderne med. Så hun ved aldrig, hvornår. Og nu siger hun, at det ikke er lige tak, at det skal lave. Men jeg går bare og siger, bare kom med mig. Nu er du bare fri, og nu kan du bare være der selv. Jeg prøver at ignorere hende lidt, så vi kan gå lige og snuse lidt. Og hun siger, ej, du har lige at pynte for det der, det er ret spændende. Det her, så flyver hun ikke afsted, og det er en meget tæt, altså det er ret vigtigt, når du har en unghund, at du ikke lader den løbe rundt, fordi at den er ikke vokset færdig, og det så kan vi risikere, at de bliver halter, og fordi de er i vækst. Så det er meget vigtigt, at vi lærer, at de skal tage det stille og roligt. Hun siger, ej, vi skal da bare være sammen, mor. Så godt. Så kan vi lege lidt, og så siger jeg til hende, så kan vi da godt være sammen. Kom. Yes. Laver vi der lige et takke. Og så får hun en godbid. Og husk, jeg klikker hver gang. Fordi senere så får hun jo ikke alle de her godbider. Det er kun i indlæringsfasen, at jeg har fået rigtig meget med godbider. Og de øvelser, jeg bruger, det er jo de 6 basale øvelser. Så jeg klikker. Sådan der. Så laver jeg lidt stimuli. Hun kigger på kameraet. Det er det. Så laver vi lidt stimuli. Sådan der. Hun kigger på mig, og så får hun en godbid. Og den godbid kommer ikke herudefra, den kommer herindefra. Så hvis du vil gerne have en rigtig dejlig familiehund, som er rolig og afbalanceret, og hun er i den hormonelle fase, så hun tænker, nu er den lidt farlig, den der. Men det er hun ikke. Så synes jeg, at du skulle prøve at gå ind i vores online hundetræning, og se vores video derinde, der ligger tonsvis af videoer, hvor vi har simpelthen filmet og vist fuldstændig enkelt, hvordan vi laver de her 6 basale øvelser. Og hver øvelse har flere faser, men det vil I komme til at se derinde. Og vores hundetræning er jo baseret på, at vi skal have en dejlig, rolig familiehund. Jeg skal lige huske at sige, at vi selvfølgelig har tilbud i øjeblikket for 295 kr. Så kan du få 1 års abonnement. Og det er jo et tilbud, vi kører lige i øjeblikket på grund af corona. Prøv det. Jeg tror, du vil blive rigtig glad for det, fordi du får en super dejlig hund, der bare gerne vil dig og være sammen med dig. Så have en god dag derude. Så går vi videre.